Yes, god morgen igen. God mandag. Ej, ved du hvad, nu pusser jeg altså den lens. Jeg ved med at glemme at gøre det. Så beklager jeg lige. Jeg ved med at være noget. Det kamera her er dårligt i forvejen. Så der må lige pusse linsen, når jeg husker. Kommer der noget på linsen hele tiden. Så det er så mandag. Så skal jeg så fat i sådan et actionkamera her. En ny version. En version 3. Når nu går op, så nu til jeg med ikke nu. Heller ikke næste morgen. Nu til jeg gøre det på et eller andet tidspunkt. Nu så bare købe et, men ikke på min kaskerib. Nu så bare købe en nyt sådan et DJI Osmo kamera her. Sådan et her, bare i innovation nummer 3. Det her, det er den første. Den her, det er rigtig dårlig. Man kan ikke læse, hvad der står. Den kan ikke optage tekst og sådan noget. Så, min ryg. Det er så mandag nu, og jeg har fået betalt min regninger, så det er super godt og sådan noget. Man kan så heller ikke gøre mere, så hvis du skal holde en pause til en gang i næste uge, slutningen af næste uge. Eller en gang i midten af næste uge, fordi så ved jeg, hvor meget der kommer i min YouTube-penge. Jeg skal lige komme igennem den uge og næste weekend, og så kan jeg se, hvad der kommer. Kommer nok omkring 2.000 igen, jo. Min gamle mor skal bruge, hvis hun gamle mor skal have 4.000 på et tidspunkt, så skal hun have 1.000 mere af min YouTube-penge. Så, men det nærmer sig også, det der 4.000 kroner nærmer sig også, altså også en computer, man kan altså få 5.000 kroner på Elgiganten. Så det er så bare ærgerligt, så må jeg så vente endnu længere tid på at få en computer. Så, altså jeg ved ikke hvad der sker i august og september, hvis jeg bliver syg eller voldsom rygsmerter og sådan noget, så kan hun altså ikke få nogen penge, min gamle mor, fordi jeg bliver nødt til at have nogle penge i banken, så jeg kan købe noget mad og sådan. Så jeg kan ikke bare give mine penge væk, så jeg har 0 kroner i banken. Så jeg er nødt til at have nogle penge selv også. Altså ud over de 4.000 til mor, jeg skal også have et par 1.000 til mig selv. Jeg kan ikke bare give penge væk, så jeg har 0 kroner. Fordi jeg har ikke nogen venner og familie. Jeg har ikke netværk og venner og familie og sådan noget. Jeg lige kan ringe til. Så jeg mangler lige at betale det der subkredit. Nej, der er ikke nogen, der er kun mig. Så hvis jeg kommer i problemer, jamen så skal jeg så selv prøve at løse det på den måde. Det er lidt svært, når jeg har 0 kroner. Hvis jeg bliver syg, eller sker et eller andet åndssvagt. Jeg er nødt til at have nogle penge i banken og sådan noget. Jeg er nødt til at have nogle penge i mine punger. Det er også derfor, jeg ikke tager til København, ja. Jeg tror ikke at tage ud at rejse. Jeg tror ikke at tage ud at rejse nogen sted hen, når jeg ikke har nogen penge. Så det sparer mig for en masse problemer. Det sparer mig for en masse dårlige situationer og problemer ved at bare blive hjemme. Og ikke begynde at bevæge mig rundt langt væk, når jeg ikke har nogen penge, rigtig penge, når nok penge på mig. Så det skal man altså ikke begynde at gøre. Man skal altså ikke begynde at rejse til Sverige, Tyskland og få kun 200 kroner på sig også. Hoppe ind i biler med folk, der lige skal på indkøbstur eller weekendstur til Hamburg, man kun har 300 kroner på sig og sådan noget, og de skal nok betale, så du bare med og sådan noget, vi skal nok betale det hele. Og så kører de måske galt nede på autobanen i Tyskland, og så står du dernede med 200 kroner og ikke kan komme hjem igen. Så det skal man altså ikke gøre. Så skal der ikke tage op i sommerhus med nogen, der jamen så skal de låne en på 1.000 kroner også, så man kan komme hjem også. Nej, der skal ikke tage sommerhus i Jylland og have 200 kroner hos nogle venstrede mennesker, der siger, ja, men du skal ikke betale noget for det, vi skal nok betale og så. Jamen det er fint nok, man skal altså også hjem nok selv og sådan. Så må de også lige låne en 2.000, så man har nogle penge og kan komme hjem med det ene og sådan. Så. Men lad os holde sommerferie.
fra det her, så vender jeg tilbage til det her midten af næste uge, eller hvis jeg har lyst til at lave en video. Så jeg skal også gennem, jeg skal gennem den her måned også. Nu står der nogen, der larmer, nu vil jeg stoppe videoen.